Apocalypse. Du var blot en lille pjusket stakkel, der reddede dig. Jeg vaskede dig, tørrede dig, og så forvandlede du dig foran mine øjne. Jeg vidste ikke, om du var en hundevalp, en kattekilling eller en kanin. Jeg vil passe på dig og elske dig for altid. Hvem vil du redde? Scruffalus.